Vi er taget til Svenstrup Kirke her syd for Aalborg, og her der skal vi møde Anne-Sophie Bielefeldt, der er sognepræst ved kirken. Det her, det er præstens værksted. Velkommen til. Anne-Sophie Bielefeldt, tak fordi vi måtte komme og besøge dig her i Svenstrup Kirke. Velkommen til. Vi skal snakke om teksten til 7. søndag efter Trinitatis. Og hvad er det for en tekst, vi møder der? Teksten til 7. søndag efter Trinitatis, det er en lille fortælling om en hændelse i Jesu liv. Jesus, han vandrede omkring i sit liv, og han kom også på et tidspunkt til en by, der hedder Jeriko. Og rygtet om Jesus på vej til Jeriko, det var løbet i forvejen for ham. Så han var altså allerede kendt der, selvom han ikke havde været der. Og folk var begyndt at stemle sammen, fordi de ventede på at få ham at se, som de nu havde hørt så meget om. Og i byen Jeriko boede der også en toller, som hed Zakæus. Og det er ham, der er hovedpersonen i den her lille hændelse, som vi hører 7. søndag efter Trinitatis. Zakæus, som ham, får vi at vide, at han var toller. Han var ikke bare toller, han var overtoller. Og så var han lille af vækst. Og i det, vi får de to modsætningspar stillet op imod hinanden, at han var overtoller, men han var lille af vækst, der kan vi høre, at der er noget interessant ved den mand, som fortælleren Lukas ønsker at få frem for os. En toller, det var en mand, som var foragtet i det samfund, fordi det var en mand, der var taget i romernes tjeneste. Jeriko og byerne var besatte på det tidspunkt af romerne, og romerne krævede told af alle varer. Og tollerne sad så ved små toldboder ved portene på vej ind i byerne og krævede told af de varer, der skulle derind. Og folk hadede tollerne af to grunde. For det første, fordi at de var i romernes tjeneste, og for det andet, fordi at man vidste, at tollerne altid tog mere afgift, end de egentlig skulle, og stak pengene i deres egen lomme. Så Zakæus, han var kendt, og han var forhat i Jeriko. Og så kommer Jesus altså til Jeriko og baner sig vej der imellem skaren, og vi hørte om Zakæus, at han var lille af vækst, men Zakæus ville også se, hvem Jesus var. Og derfor gjorde han det. Der var selvfølgelig ingen, der ville give plads til ham, til at han kunne være i skaren og få Jesus at se. Og derfor klatrer han op i et træ, får vi fortalt. Og da Jesus så kommer ind i byen og går ind i skaren, da er den mand, han får øje på, det er Zakæus. Han kigger målrettet op imod det træ, Zakæus sidder i, og så siger han, skynd dig at komme ned, Zakæus. I dag skal jeg være gæst hjemme hos dig i dit hus, siger han til Zakæus. Og Zakæus bliver selvfølgelig kisteglad og skynder sig hjem og tager imod ham. Og vi kan lige forestille os det sus, der er gået igennem skaren der, der var forsamlet, hvor de har sagt til hinanden, hvad i alverden er nu det? Zakæus er da den værste af os alle sammen. Og så skal ham, Jesus, hjem og spise hos Zakæus. Men det skulle han, og det gjorde han. Han kom hjem og besøgte Zakæus, og de har måske spist sammen, i hvert fald talt sammen, og været sammen, og så træder Zakæus ud af sit hus og træder frem foran skaren, der er fulgt efter dem selvfølgelig for at se, hvad der nu skulle ske hjemme i det hus. Og skaren står foran huset, forestiller jeg mig, så siger Zakæus, at fra nu af, efter det der er sket mig nu og det besøg, jeg har haft i dag, så vil jeg give halvdelen af alt, hvad jeg ejer, til de fattige, og hvis jeg har presset penge af nogen som toller, så vil jeg betale det tilbage så rigeligt. Og så konkluderer Jesus på det hændelsesforløb og siger, i dag er der kommet frelse til det her hus, for menneskesønnen, altså Jesus selv, er kommet for at frelse det fortabte. Sådan lyder fortællingen om. Og du fortæller den jo meget levende og med stor indfølelse, kan vi høre. Men hvad går teksten egentlig ud på, når nu du skal sidde og kigge på den til prædikebrug? Ja. Fortællingen har mange lag i sig, og det er jo en dejlig fortælling med mange detaljer, og der kan være mange prædikner gemt i den. For mig er det centrale nok det, at Gud
i skikkelse af Jesus i den her fortælling, fremtræder som den, der er der, hvor han ikke bør være. Altså han tager over til Zacchaeus hos besøg, og det er en, som man kan sige, at de andre ikke vil lege med, hvis man nu skal bruge det. Ja, lige præcis. Han besøger den, som var den værste i hele byen, og som du siger, det er, og vi er dem, de andre ikke må lege med, eller sådan noget, Kim Larsen noget. Altså det sted, hvor han ikke skulle være, det som vi kalder, at Jesus han kom altså til syndere og tollere, og det skal forstås helt bogstaveligt og konkret, de værste. Dem, som ingen andre vil lege med, det var dem, der skulle have hans besøg. Og det mener jeg, det er en fortælling, der løber. Altså, det er simpelthen grundfortællingen i det nye testamente, at Jesus og Gud kommer der, hvor han ikke skal være. I første omgang overhovedet, da Gud blev menneske i Jesus og forlod sin høje himmel og det at være fjern fra mennesker og kom mennesker så nær, at han blev vores bror. Der var det første gang, hvor Gud var et sted, hvor han ikke egentlig skulle eller burde være. Og siden går det så igennem hele Jesu liv, at han besøger dem, drager ind hos dem, som ikke skulle have haft et fint besøg af Gud. Hvis man nu tager en moderne parallel og forestiller os, at Jesus han kom brydende ind i Svenstrup. Ja. Skal det så forstås så konkret, at han ikke gør holdt ved præstegården, men at han tager på besøg hos, nu ved jeg ikke, hvem det er udstødt af i Svenstrup? Ja, vi har faktisk en stor gruppe udstødt i Svenstrup, ja. For vi har et stort sted, der hedder Svenstrup. Men er det så konkret? Det kunne det godt være, og af og til er det konkret, men jeg tror faktisk, at vi alle sammen, hvad enten vi bor det ene eller det andet eller det tredje sted, at så har vi alle sammen en Zacchaeus i os. En, som ikke er værdig til Guds besøg, men en, som trænger til det. En, som trænger til at få at vide det, som den lille sekvens slutter med. At også han, Zacchaeus, er en Abrahams søn, bliver der sagt. Altså, det er jo sagt ind i en jødisk sammenhæng, og derfor kommer det med Abraham. Men altså også han, også det her menneske, som er forhat af alle, også han er Guds barn. Du siger, at alle har en Zacchaeus i maven. Har du også selv sådan en Zacchaeus i maven, der tænker, at jeg nok ikke er værdig til at få besøg af Gud? Ja, selvfølgelig har jeg det. Det tror jeg, alle mennesker har. Det er jo stærkt udsagn, der kommer fra en præst. Ja, men præster er jo på det punkt slet ikke anderledes end andre mennesker. At tværtimod så forkynder vi jo det evangelium, som vi også selv er ramt af og har brug for. Nemlig at få at vide, at Gud altså kommer til dem, som ikke er værdige til det. Og det tror jeg er os alle. Jeg tror ikke nødvendigvis, man skal pege på bestemte grupper og sige, at de har mere brug for det end kongehuset eller hvem det kunne være. Nej, jeg tror, det har vi alle sammen brug for. Men når nu du så siger det her med, at du kan genkende det her med, at du ikke er værdig til, at Gud kommer på besøg. Ja. Hvad er det for nogle ting, altså uden at det bliver alt for privat selvfølgelig, ja. Men hvad kunne det være for nogle ting, der gør, at du tænker, at jeg ikke er værdig til, at Gud han skulle komme og besøge mig? Ja, det spørgsmål vil jeg gerne svare på med en lidt længere parallel, eller hvad man skal sige, som også ligger i grunden af den her fortælling om Zacchaeus, nemlig en typologi, der hører hjemme i det gamle testamente, som handler om Josva, som også kom til Jeriko. Og vi skal nok altså regne den med samme by. Den samme by, ja. Og vi skal nok regne med, at enhver, som hørte den her fortælling på Lukas' tid, da Lukas fortalte den og skrev den, og de mennesker omkring Lukas, kendte fortællingen om Josva og Jeriko. Og derfor, når man hørte, at Jesus kom til Jeriko, så var den anden fortælling straks vagt i dem. Kunne det her noget med hinanden at gøre? Også fordi, at navnet Jesus faktisk i sin rod har den samme betydning som navnet Josva. Begge ja, man kan navne høre, betyder, det lyder lidt på dansk også lidt af det samme. Ja. Og begge navne betyder faktisk Gud frelser. Men fortællingen om Josva handler om, at Josva erobrede det land, som han overtog efter Moses, at han skulle føre israelitterne ind i. Og han erobrede så blandt andet Jeriko ved at, på en meget speciel måde, som er beskrevet i Josva-bogen i det gamle testamente, at drage rundt om byen. Og efter at israelitterne havde gjort det i 7 dage, så faldt byens mure simpelthen. Fordi det var Gud, der ville, at den her by skulle indtages. Så den fortælling om Josva, der får murene omkring Jeriko til at falde, den klinger med i bunden af den her fortælling. Og nu skete der det igen. Altså, det vil sige, at israelitterne har haft den i baghovedet? Ja, det tror jeg helt bestemt, de har haft. Ja. Den fortælling kendte de godt, ja. Om Gud, der indtog en by og fik murene til at falde. Og det er faktisk det, vi hører igen i den her fortælling, at Gud nu i skikkelse af Jesus indtager måske ikke en by, men et menneske, som er forskanset bag murer
og får de mure til at falde. Et menneske, som er forskanset bag mure af handlinger, som har adskilt ham og isoleret ham i forhold til sin omverden. Og de handlinger i Zakæus tilfælde, det er altså det her med, at han er en lille smule korrupt og stikker lidt i egen lomme. Ja. Nemlig lige præcis. Og det er det, jeg kan genkende fra mit eget liv, som du nu spørger til, okay, uden jeg skal gå i detaljer med det. Du stikker også i lommen, eller? Nej, det prøver jeg da i alt fald på at lære jer med. Nej, det gør jeg ikke. Men det der med, at der er mure, der adskiller os fra andre mennesker, som vi selv bygger op, tvivl og mistro og så videre og så videre. Altså det som nogle gange skiller os fra andre mennesker, i stedet for at forene os i et fællesskab med andre mennesker. Og det tror jeg, alle mennesker i forskellige udtryksmåder kan genkende fra deres eget liv. Altså det her med, at man føler sig isoleret fra omverdenen i en vis forstand, på grund af det, man har gjort måske, på den måde man er, eller hvad det kan være. Alt sådan set i skøn forening, at man føler sig isoleret. Og der synes jeg jo også, det så er en pointe i den her tekst, hvis man kan sige, at der er en mur omkring et menneske. I hvert fald er der det omkring Zakæus, og jeg tror som sagt, at vi alle sammen kan genkende, at vi nogle gange er bag en mur alene. Hvis man spejler sig i den her tekst, og hvis man også tør spejle ordet mur, så bliver ordet mur i en spejling til ordet rum. Altså hvis man tager det bagvendt? Ja, eller, ja, lige præcis. Ja, de samme M-U-R bliver til R-U-M. Ja. Ja. Og det er præcis det, der sker. At fra at man har været bag en lukket mur, får man pludselig et rum til sit liv, hvor man kan være som den, man er. Set som den, man er. Guds barn. Som Jesus siger til Zakæus. Og det sker så altså ved i fortællingen ved, at Jesus han kom på besøg hos Zakæus. Ja, det er simpelthen en glædelig dag for Zakæus, at endelig var der en, der ville være sammen med ham. Og så af alle var det jo ikke bare et tilfældigt menneske, men det var faktisk Gud selv, der ville være sammen med ham og have fællesskab med ham. Spise med ham. Hvis vi nu her, sådan, der er ikke alt for meget tid tilbage, men hvis vi nu slutningsvis lige skulle berøre, jamen hvor kunne det så være, at Gud han drager ind i mit liv, hvis jeg skal kunne spejle mig i teksten? Du sagde det her med, at vi kunne spejle os i, at man er isoleret osv. Ja. Hvordan kommer han ind? Ja, det gør han jo på mange forskellige måder. Kirker er jo rum, som vi har bygget for at være mødesteder mellem Gud og mennesker. Men jeg tror, at Gud er større end de rum, vi har bygget for at møde ham. Så jeg tror, at Gud kan møde os alle steder, der hvor vi arbejder, elsker og har hjemme, som vi synger i sådan en dejlig ny påskesalme af Hans Anker Jørgensen. At der møder Gud os i glimt af godhed. Men det er jo kirken her, vi har bygget som et mødested. Og jeg synes også lige præcis, det er meget betegnende, at kirken er et rum med meget højt til loftet. Fordi her er der plads til. Det er selvfølgelig konkret. Altså også fysisk højt til loftet. Ja, der er fysisk højt til loftet. Men det er det også i overført betydning, fordi her er der plads til at komme som syndere og tollere, som vi hører om i Nye Testamente, men altså som dem vi er, de mennesker med alt vi nu rummer, alt det der adskiller os fra hinanden og alt det der adskiller os fra Gud. Og så kunne det være her i kirkens høje rum, at Gud besøger os, drager ind hos os. Og med de ord, der skal vi til at slutte af, og jeg kan sige til dem, der sidder og ser med derhjemme, at Præstens Værksted er tilbage igen i næste uge her i Svenstrup Kirke. Men inden vi er helt færdige, der skal jeg lige bede dig om at læse en bid af teksten til på søndag. Ja. Da Jesus kom til stedet, så han op og sagde, Zakæus, skynd dig at komme ned. I dag skal jeg være gæst i dit hus. Så skyndte han sig ned og tog glad imod ham, men alle, som så det, gav ondt af sig og sagde, han er gået ind som gæst hos en syndig mand. Men Zakæus stod frem og sagde til Herren, se herre, halvdelen af, hvad jeg ejer, giver jeg til de fattige, og hvis jeg har presset penge af nogen, giver jeg det firedobbelt tilbage. Da sagde Jesus om ham, i dag er der kommet frelse til dette hus, fordi også han er en Abrahams søn. For menneskesønnen er kommet for at opsøge og frelse det fortabte.